Velkommen til den her introduktion til Kort og Godt-metoden. Kort og Godt-metoden handler om, hvordan vi skaber bedre samarbejde i den danske byggebranche. Metoden udspringer af projektet Lærlingenes Hus, der er et byggeprojekt, som Dansk Håndværk har fået udført på Bornholm. Her er et gammelt bindingsværkshus blevet standsat, hvor lærlinge i Dansk Håndværks medlemsvirksomheder har haft mulighed for at komme og arbejde. De er således blevet introduceret til traditionelle byggemetoder og bæredygtige materialer. På projektet testede og udviklede Dansk Håndværk samtidig samarbejdsværktøjet, som i dag er kendt under Kort og Godt-metoden. Et af de største problemer i byggeriet er mangelfuld kommunikation. Og i de senere år har det vist sig, at produktiviteten i den danske byggebranche ligger omkring 30%. Det skal der gøres noget ved, og det kan man med Kort og Godt-metoden. Den er skræddersyet til håndværksbranchen og tager udgangspunkt i nogle enkle spørgsmål, hvormed man før og efter hver opgave får sat fokus på selve opgaven, materialer og værktøj og hele processen. Det er vejen til afklaring, evaluering og overlevering mellem de forskellige faggrupper. Først og fremmest byder metoden Kort og Godt på loopet, der består af en række enkle faser. Man starter i afklaringsfasen, hvor man får svar på en række spørgsmål. Herefter bevæger man sig fra afklaringsfasen over i udførelsesfasen, hvorefter at man kommer ind i evalueringsfasen, for til sidst at ramme overleveringsfasen. Her vil der typisk være to faggruppers veje, der krydser hinanden, og derfor er det vigtigt, at man udveksler erfaringer og viden om det projekt, man er i gang med. Det er særligt det her krydsfelt, overleveringsfasen, altså mellem de to faggrupper, det er særligt det område, vi gerne vil have fokus på. Kort og Godt-processen er derudover delt op i 3 etaper, som gør det enklere at få et overblik over, hvad det er, man skal spørge sig selv om. Til det er der udarbejdet en række spørgsmål til hver etape, som passer ind i Kort og Godt-forløbets faser. Disse spørgsmål er ikke en facitliste eller endegyldige, men alene et forsøg på at hjælpe jer i at komme i gang med selve metodens tankegang. Hertil er der udarbejdet et metodeskema, der indeholder en oversigt over forskellige etaper delt ind i faserne, med tilhørende spørgsmål. Der er ligeledes afbildet et Kort og Godt loop, samt en QR-kode. QR-koden sender jeg hen på et site, hvor det samlede undervisningsmateriale ligger, samt ekstra materiale om Kort og Godt-metoden. Fra undervisningsmaterialet kan I plukke og klippe det, der giver mening for jer, eller køre det igennem helt kronologisk. Meget af det, der ligger til grund for Kort og Godt-metoden, er inspireret af det, man kalder Lean Construction. Og i al sin enkelhed, så handler Kort og Godt-metoden om at lære udførende håndværkere at stoppe op, tænke sig om, før og efter de har udført eller skal udføre en opgave. Det vil nemlig fremme samarbejdet, det vil skabe bedre byggeprocesser, give øget arbejdsglæde og skabe højere effektivitet. Rigtig god fornøjelse med Kort og Godt-metoden. Og husk, der er ingen af os, der bygger hus alene.